Hej alle sammen og velkommen til den 6. episode af Vejen til første division, må jeg mene det er. Og i dag skal der ske noget, det som jeg gjorde de sidste par gange, og også vi gør det igen i dag, fordi at det gik lige op for mig, at der var faktisk gået et par episoder, før jeg fik klaret den der sidste avancerede SBC, som jeg sådan begyndte på for sådan 3 episoder siden. Så jeg satte mig ned og lavede det, der hedder Loyalty Glitch. Og for jer, der ikke ved heller forstår konceptet, så en hurtig forklaring er, at på dit hold, når du har spillet, enten hvis du har pakket et kort, eller hvis du har spillet 10 kampe med kortet i din klub, så får spilleren en mere i holderen. Altså deres, lad os sige, at de normalt har 9, fordi de får normale links til dem, og det intet alt er fint. Så vil de så få 10 efter at have spillet 10 kampe, eller hvis det er et kort, du har pakket. Og en måde, man kan gøre det på, det er, at du kan gå ind og spille mod, hvad hedder det, det her Team of the Week hold hver uge. Det kan man gøre, som man har lyst til. Alle mulige gange, så til det hold, du, hvis du vil glitche et hold til at få, altså for eksempel, hvis du skal lave en eller anden SPC, holdet du har lavet G90-holderen, du skal have 100-holderen, så kan du så nemt få 10 mere, hvis alle sammen ellers står på 9, som de står. Og så gå ind og så spil 10 kampe mod det her ugens hold, men det du så ikke, du skal ikke spille kampen, du går bare ind i kampen, og så trykker du, hvad hedder det, og så går du ud, når du så går ind i kampen og starter kampen og giver bolden op og sådan noget, går du ind i menuen, trykker dit internet fra, slår internetforbindelsen fra, slår den til igen, går ind igen, så er du blevet smidt af serveren, du får ikke noget nederlag, men du får stadig en kamp på dine spillere, så derfor, efter at have gjort det 10 gange, det tager måske 10 minutter et kvarter. Så det er super, super simpelt, jeg gjorde det lige 3 gange, fordi jeg manglede bare lige et par kampe på nogle af spillerne, så det betyder, at vi kan, vi har også, hvad hedder det, rival rewards, men jeg tror ikke, det er noget specielt. Jeg har lavet en enkelt fra nøglekampe, og så bare for at vise jer det, så smider jeg, så er det jo det, jeg sagde for et par episoder siden, vi smider Serie A-holdet væk. Og det er måske ikke den billigste måde at gøre det på, men de fleste af de her spillere har købt det ret billigt, og det holder rating oppe på det, den skal være, med en 3-4-rated målmand, og det hele er sat op cirka så billigt, som du kan slippe afsted med. Og nogle af spillerne har nu spillet 10 kampe, det er overhovedet ikke alle, men et par stykker har spillet 10 kampe og sådan noget, det er faktisk ikke nogen af dem, jeg tror han er en af dem, Zapata, så de her så, det her der hedder Loyalty, som så giver 1 plus i holderen, så det giver 100 i alt, alt går op, og det gør vi færdig med. Den her ene avancerede SPC fuldstændig. Vi lavede 3 af dem til at starte med i serien. Nu laver vi den sidste 4 af dem. Vi får en 35k pakke, en mega pakke for det. Når vi så er færdige med hele hybridlandet, alle 4, så får vi så også lige en ekstra pakke. Eller en mega pakke med sjældne, en 55, en 35 og en 55 for at gøre den her færdig. Jeg skulle ikke bruge nogen af mine coins. Alle spillerne var købt. Vi skulle bare have holderen på dem. Og udover 3 pakker, så skal vi så også lige øjne åbne op for Division Rival Rewards. Og det er så, at vi fik rang lavt sidste gang, for jeg ved ikke, mulighed for at spille så meget sidste uge. Så kommer det til at være mange de kommende uger sandsynligvis, men det er stadig 3.500 mønter. En 15 og 2 5K pakker, det er fint, det er stadig en bonus, altså det skal ikke gøre det store. Og vi står selvfølgelig stadig bare midt i 5. division og skal spille videre i dag. Jeg spiller nok bare 3 kampe, går ved fra, siden vi har pakker og sådan noget igen. Så egentlig, normalt episode, det betyder så også nu, at nu har jeg ikke noget andet hold. Så jeg ved ikke, enten så køber jeg et andet hold, når de åbner de pakker, hvis vi får nogle coins, eller også så spiller vi bare rent Premier League hold til fremtiden, og så køber vi nogle udskifter og sådan noget. Der er der med de 2 5K pakker selvfølgelig. Og så får vi dem åbnet, og hvis vi får noget godt, fedt, hvis vi ikke får noget godt, lige meget hvad kommer til at tjene coins, vi sælger alle guldspillerne, så vi kan få lidt coins ud af det. Og så forhåbentligvis, så står vi i en situation, hvor vi, ja, vi har i hvert fald lige meget været flere coins, vi runder i hvert fald over de 50.000, det er 100% sikkert. Hvor meget længere vi så kommer op, det ved jeg ikke, det må vi så se til, jo, den kan vi ikke smide væk, det er 1.000 coins. Men igen, vi kommer over 50.000 coins, som vi enten kan købe et hold for de 50.000, eller også, så kan vi bruge coinsene på Premier League-holdet, men jeg kan bare ikke se de store investeringer i Premier League-holdet lige nu, der vil give super god mening. Som sådan vil være store opgraderinger for de coins, vi har, for vi har næsten alle pladser. Jeg er ude at købe nye målmand, det viser de bagefter. Men næsten alle pladser er fyldt op af sjældne spillere, som koster alt mellem 3 og 15-20k eller sådan noget. Så vi sender med 2 15k pakker, en 35 og en 45. Den ene 15k pakke kommer så, for jeg kunne se, at jeg kunne lave nøglekampe, kunne jeg lave en af de nøglekampe for kun sådan 3k, og den gav en 15k pakke, var sådan lidt. Hvorfor skulle jeg ikke gøre det? Jeg kan nærmest ikke tabe på det. Lad os sige, det er den her pakke ikke, så vi åbner op for, at den får ikke rigtig noget specielt. Engels, det var en Rooney, han går sikkert for 700 coins eller sådan noget, og så ligger der vel 4-5 andre spillere i, ligger måske en squad fitness og sådan noget, men altså, jeg kan ikke rigtig tabe på det, der er været, her er der 6 spillere, eller hvis vi får 300 per stykke, så har vi brugt, så har vi 1800, og hvis jeg så solgte andre ting, udover det gør jeg så nok ikke rigtig, men hvis jeg valgte at sælge andet, end der er for eksempel 2 squad fitness, 3 squad fitness, som vil gå for sådan 800 stykket eller sådan noget, så det er bare sådan, du kan være heldig at pakke noget godt, chain coins, jeg fik absolut ingenting i den pakke, og alligevel går jeg nærmest 1 eller 2k i profit. Så ikke action, vi får så en walkout i næste 15k pakke. Okay, hvorfor? Jeg har fået walkout sidste sådan 2 episoder. Kroatisk, central midt, hvis det er Modric. Ej, hvad sker? Hvad sker? Hvad? Det er det bedste, jeg har pakket i år. Det er legit det bedste, jeg har pakket hele året. Hvad er den her serie? Altså, det er selvfølgelig min konto, jeg ikke spiller, sat jeg meget på. Hvad er den her serie? Jeg tænkte sådan, det må næsten være Rakitic, fordi hvorfor skulle jeg være heldig at pakke den bedste af de centrale? Hold nu op, mand. Så det kunne også have været den SBC, jeg lige gav 3k for at lave. Eller også fordi min Division Rival Rewards, hvor jeg af en eller anden grund skulle have smidt Modric.
Jeg tror stadig, jeg ved det ikke, for et par uger siden, det gælder jeg havde ham på en anden konto, kostede 120.000 coins. Sidste gang var jeg sådan, god profit på en walkout, og det var lækkert og sådan noget. Altså sådan legit, der skrev i titlen, at det var en god profit, eller sådan kæmpe profit på SBC, eller en walkout eller sådan noget. Det her er gigantisk profit. Så skal vi se, hvad han går for. 130.000. På min, oh my god, hvad? Jeg sælger ham. Hvis I er i tvivl på nogen måde om, hvad jeg tænker mig at gøre med det her, selvfølgelig sælger jeg ham. Jeg skal ikke have en 130k-spillere på en klub, hvor jeg i forvejen har spillere til måske max 50.000. God. Og det var endda ingen af de store pakker. Vi har stadig en 35 og en 55, hvor jeg er så ligeglad, om vi får noget. Fordi det giver ingen mening, at vi kan åbne så små pakker, og så kaste de bare walkouts i hovedet på os. Det var også det, der skete sidste gang med Naldo, som sagt, det er jo ikke så godt. For Bortz, argentinsk højre wing. Det er Di Maria, det er heller ikke dårligt at rode, den 84 rated. Og så har vi stadig den største pakke i dag, som er 55k-pakke. Det er kun sjældne ting. Jeg vil også få en walkout, hvis vi er heldige. Det gør vi så ikke. Okay, ja, det er helt fint. Får vi bare bort, så det, også. Det gør vi ikke engang. Okay, så 55k-pakken var det, vi var mindst uheldige. Fortsæt lige med Robertson, som var så en af de bedste venstrebacks i Premier League, så jeg tror faktisk stadig, han går for noget. Og jeg valgte bare at sælge ham med det samme. Vi kunne få lige nu på nuværende tidspunkt, når jeg optager 135.000 coins for Luka Modric. Så han er så solgt og væk. Og jeg har 175.000 coins på kontoen nu. Men jeg har så også været ude og købe Keeper allerede inden det her for sådan 1100, da jeg så. Han kostede 1100 for en 83 rated keeper, som folk siger sådan er fornuftig i spillet. Så jeg tænkte, det giver vi et skud. Men nu er jeg så der, hvor jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre. For nu har vi 175.000 coins, og jeg kunne sagtens lægge noget mere ind her og gå ind og købe sådan Bailey. Og måske en anden højre kant, sådan noget Willian måske. Sådan noget. Pedro har faktisk været virkelig, virkelig god for os, men stadig. Han er selvfølgelig lavt rated i forhold til, sådan, hvad man ellers kan få på højre kanten. Og så tror jeg, vi spiller tre gange med Premier League-holdet, og så må I måske skrive ned i så må I meget gerne skrive ned i kommentarerne, om vi skal bygge et nummer 2-hold til næste gang. Og så tror jeg måske, vi vil være med at gøre alt for meget med de her coins i dag. Og så den næste gang, så skriv ned i kommentarerne. Vi vil gerne se mig bygge, ligesom jeg havde før. Så er to hold, jeg skifter imellem, og så kan vi køre. Måske skal jeg bygge et A-hold igen. Måske skal vi bygge et La Liga-hold. Måske skal vi bygge noget andet, eller en eller anden form for anderledes hold ved siden af. Eller skal jeg smide alle mine 150.000 coins eller sådan noget i det her hold, og så bare købe store spillere på flere pladser, i hvert fald. Jeg kan ikke gå ud og købe, altså, okay, nu siger jeg store spillere, vi har ikke 4 millioner, men gå ud og købe sådan halv store spillere på de fleste pladser, så jeg faktisk bare får et bedre hold. Så jeg har valgt at bruge nogle af coinsene, på ingen måde alle eller det, der minder, men nogle af dem, og det er i første omgang, at vi fjerner Chris Smalling, det var lidt min plan. Jeg synes ikke, det er et okay kort, men bedre det heller ikke. Vi har købt hans klubmarker og lidt bedre spillere, ikke Bailey, eller Bailey, hvordan det skal siges. Det er i hvert fald et lidt bedre kort. Det har man med en account, koster kun 15.000 i forhold til, at det er alligevel god pace, god forsvar, fysik, højde, det hele. Han kan ikke alt det, der er bedt om, uden at skulle ud og give steppet op af Davinson Sanchez, som koster 50.000. Og det andet, som jeg også forventede, at jeg ville gøre, det er, at Pedro har faktisk været god for mig. Jeg har faktisk været glad for ham, men samtidig kan jeg også godt se, at kortet i sig selv er jo ikke fantastisk godt på nogen måde, og work rate og alt det der. Så jeg tænkte, ved du hvad, det er et nemt plads op på der, der er bedre mulighed i Premier League, så vi gik ud, fjerner Pedro igen, og så har vi købt den nye højre wing, og det er Riyad Mahrez. Og det er nok noget af det dyreste, vi kommer til at købe på holdet, sådan lige forløbet i hvert fald. Han er 33.000 coins. Og så har jeg ellers lige været ude at bruge bare lige sådan en discard-pris på et par spillere. Vi har købt fire gutter, vi har købt Gelson Martins for 750 coins. Vi har købt Golovin for 750 coins. Vi har købt Philip for 700 coins. Og vi har købt Mukiele for 700 coins. Og grunden til, at jeg gjorde det, er simpelthen fordi, at kigge på dem. Altså 82 rated Gelson Martins, god kant, skills, ikke de bedste afslutninger og sådan noget, men en god mand at kunne sætte ind til bare at sætte pace på i slutningen af kampen, hvis man mangler det. Golovin på en CM kan også spille sådan cirka alle pladser, fine work rates, god højde, 4-stjerner, 4-stjerner igen. Så lad os altså bare komme i gang med Division Rivals for den her uge. Vi er selvfølgelig stadig i 5. division, og vi kommer til at spille 3 kampe, så igen, det bliver cirka samme rewards igen til næste uge. Så det kan vi jo ligesom ikke sige så meget til. Det er egentlig okay, uden at være sådan helt forfærdeligt. Så vi finder dagens første kamp, og det er en anden Premier League hold, han er sådan noget bedre end mit. Det er sådan noget, vi kan sigte efter måske. Det er både Lukaku, Aubameyang, Fabinho, Davinson Sanchez, Kyle Walker, det er jo bare et virkelig, virkelig dyrt Premier League-hold. Så er det stadig sådan, vi kan ikke få Lukaku, vi kan ikke få Aubameyang, vi kan... Hvorfor quitter han kampen? Så tid til den første kamp i dag om 4-4-2 Bundesliga hele vejen. Ja, tager Leno i mål, dog ikke Bundesliga, men resten vil Bundesliga, gode spillere, Tolisso, Witzel, Werner og sådan noget. Det skal nok blive sådan halvsvært, men det er nok egentlig meget sådan på niveau med mit hold i forhold til pris. Skud finde den igennem. Hop den på tværs, og ej, hvad er det, du kunne rette op ved at score der? Eller var det Visionaldum? Afsted, hop tværs, ligger der, nej. Det er så sygt, at den ikke registrerer, jeg trykker. Jeg trykker, at den rammer ham, nærmest inden, fordi jeg sikkert bare sparker den ind. Mardes løber, godt løbet. Skal vi se, om vi kan lave... det virkede ikke, det var, ja okay, jeg prøvede at lave, hvad hedder den? El Tornado, men blev mig taklet i øjeblikket, hvor jeg trækte bolden rundt, så den så bare med, at jeg sådan lod den ligge. Og fik skuddet, men altså okay.
Og hvad? Dum en aflevering alligevel til Kramaric. Skal han score på den? Ja, det første chance. Slap af, jeg ved ikke, om han CM var i den situation der, men det var da den bedste aflevering sådan yderside ned igennem sådan to forsvarsspillere, hvor det var sådan, den sejlede bare igennem. Nå. På midten, Martis. Og igen, det bliver 2-1 på Martis efter 47. Okay. Og halvleg, og han har haft et skud, og det er lidt det, jeg tænkte dengang. Han har ikke haft noget, han har ikke haft bolden, han har ikke haft forsøg. Jeg spiller ikke engang formation, der byder op til at spille possession på nogen måde. Men jeg kører en stille ule rundt om folk, og så er det det der med, at sådan, man sender en dybde bold igennem, og så har man så sådan, kører sådan, at man angriber foran, som ikke har pace, men tingene kan afslutte. Plads på midten, Martis løber. Skal vi have et timet finesse, så jeg tror ikke engang, der er offside. 3-1, Martis hat-trick. Så vores første kamp i dag slutter der. Det var en rimelig kedelig kamp, det er personligt kedeligt at sige. Martis får 3 mål hat-trick på sådan hvad? Han ender faktisk med 5 forsøg. Men altså, han scorer på alt det, han skal score på, så meget vil jeg sige. 10,0, altså alt er perfekt fra hans side af det. Er simpelthen skønt at se, at man giver 30.000, så afgør han bare den næste kamp. Vi får selvfølgelig 65 kvalifikationspoint for det. Og så får vi 31 færdighedspoint for det. Nu er vi over 1.500, jeg tror, at grænsen er det 1.600 for at rykke op, eller er det 17 eller sådan noget. Lige prøve at tjekke, for at spille også point til, at vi nu ligger i rang 3. Men det skal siges, grund til, at vi ligger så højt allerede. Jeg optager det her på en torsdag. Så jeg optager det her på dagen, hvor det resetter. Altså, ja, i torsdag, sådan, når video kommer ud. Så vi hopper faktisk bare direkte videre til næste kamp. Og det er igen samme hold. I dag er det 3 kampe med det ene samme hold. For nu fik jeg først mit serieholdet ud i en SBC og tjene coins på det, så vi det hele kunne blive bedre. Så lad os grindes igen. Serien hedder vejen til første division. Jeg tænker ikke, det er realistisk at komme i første division i år, men altså, man ved selvfølgelig aldrig. Og i vores næste forsøg på at komme længere op, så møder vi en, som har Lone Lampard, må det være på offensiv, eller center forward, og så har han også et meget, meget billigt Premier League-hold, mest af alt Fred på en venstre midt og sådan noget. Kebab-mål var det op foran, hovedsageligt billigt hold, og så Lone Lampard. Vildt nok. Kuba. Åh, det er godt spillet igennem Martis igen. Ej, altså, det er jo ulækkert. Hvad? Er det bare sådan, han spiller, eller hvad? Skal jeg synes, overveje, at han får med på mit eget hold, på min egen kontrol, hvad sker der? Dybbold mod Lukas på kanten, vil han se om han kan ramme. Åh nej, han prøver bare at trække ind i banen, det er jo også fair nok. Der er rimelig god plads til det. Lampard vender en gang. Lang skud. Brænder. Bliver bare skubbet af ren fysik hele vejen ud af feltet. Der er offside. Du kommer ind fra midten af feltet. Hvordan kan det ikke være offside? Det er godt spillet åbenbart. Nå, jamen okay, han er da typen, der prøver at spille usandsynligt hurtig afleveringsfodbold med pres. Wow, wow, hvorfor havde de to forspillere, der gik efter den der, men ingen af dem prøvede at dække bolden af. Og så scorer han ikke på det der godt nok, det var simpelthen for sygt. Sådan halvleg, der er helt lige utrolig kedelig, fordi han presser sindssygt meget. Altså hvis han kan spille den her kamp færdig med bare tre spillere, der ikke der er rent faktisk energi tilbage, så er jeg imponeret. For jeg har aldrig set så meget pres i mit liv. Men okay, lad os se, det kan selvfølgelig også være, når typen bare skifter meget hurtigt ud, så han bare konstant har friske folk på midten, fordi hold da op. Op til Vardy i feltet, vender på den første gang og kan ikke brænde. Nej, jamen det er da min egen fejl, men jeg forstår ikke, hvad man kan holde så meget pres, og en spiller bare ikke bliver træt. Det kan da ikke være, det kan da ikke være en ting. Arnautovic, finde og timet, det er nærmest kick-off. Nærmest en lille rundt og vende på gangen, men det bliver nærmest fra første angrebssekvens efter han scorede. Så okay, 2-2, endnu en timet denne gang, Arnautovic. Dukuré med et langt skud. Åh, under sådan en overlæg. Hvad har Dukuré i langt skud? Jeg føler, at han ikke allerede scoret to langskudsmål med ham i serien. Så vi må leve med en uafgjort i den anden kamp. Det er sådan delvist egentlig fortjent nok. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg har for mange chancer til at score og sådan noget. På ingen måde overhovedet. Jeg scorer på det, jeg skal. Og han har også et par fine forsøg. Hvis nogen skulle score til sidst, var det næsten ham. Det var ham, der tættes på i hvert fald. Men både et overlægger og stolpe. Jeg ramte overlæggeren. Han ramte både stolpe og overlæggeren. Og igen, kvalifikationspoint. Og jeg tror, vi har mistet færdighedspoint, så den ikke viser det til os. Det kan ikke være meget, men altså fair nok. Rang 2. Jeg skulle gætte på igen, når ugen om, ender vi nok i den der rang 4, tror jeg det er, som det vi også fik i dag med en 15k pakke, altså det er fint, det er gode coins for eneste uge. Så ind til dagens sidste kamp, og igen Premier League holdet, og som sagt, husk nu, smid en kommentar, hvis ikke jeg har gjort det, hvis jeg har en mening om, hvad vi skal lave i næste uge, eller så gør jeg, hvad jeg føler for. Det grund til, at jeg spørger, jeg er egentlig også lige smart, fordi jeg lige nu ikke ved, hvad jeg føler for, så jeg kan nå at finde ud af det til næste uge, så må jeg se, om I har noget klogt at sige. Tredje sidste kamp, vi er stadig ubesejret i Division Rivals indtil videre, det kan godt være, det ændrer sig her, hold op, det går også et rigtig, rigtig fint hold, men faktisk stadig ubesejret i Division Rivals. Siden vi kom ind i systemet, og efter vi har spillet vores placeringskampe, så har vi ikke tabt en eneste af de kampe her. Det er meget rart, men det sker på et eller andet tidspunkt, og det kunne godt være den her kamp. Indlæg. Er det lidt godt? Nice. Det lå godt, fordi hans, fandt dig ikke valgte at gå efter bolden, og min Wijnaldum gjorde, men altså forsøg sig at sakse på cirka 1,5 meters afstand. Løbet kommer. Robertson. Skrot tilbage. Og det er tak. Det er faktisk rigtig, rigtig fint spillet. Gode finder og Rashford ude på siden. Dybt unødvendigt. Så går jeg på virkelig.
det er nok bare det Mertens kan, eller hvad? Så det er virkelig, det er en god roulette fair play. Jeg bliver stående og tænker, at han løber fremad, men så det bliver halvleg, og vi, ja, altså, it is, det er meget fortjent, for helt ærligt. Altså, det er sådan, okay, der var chancen begge veje. Han fik et skud fra et rimelig afstand, og jeg havde også, var det skudt for mig? Det kan jeg huske. Nå, ja, det kan jeg huske. I hvert fald, der har været chance begge veje, det er nok færdigt, der står i det. Jeg kan også godt leve med en uafgjort mod ham her, men vi har godt nok, at han vil sammen ligesom en uafgjort på den her konto, som vi har sejret, og vil give os lidt mærkeligt, og så har vi et nederlag. Nå, jeg ventede der på den der, hvis han scorer. Oh my god, hvorfor er det en chance, jeg står med tre mand i det område i feltet? Ej, han går ind fra baglinje. Du kan ikke gå baglinje med Lukaku. Det... Nå, han brænder. Åh, hvem går baglinje med Lukaku? Han er sådan din største mand, der smider op foran. Langtræk. På tværs. Kom. Indersiden af stolpen efter 93. Ja, okay, så er der ikke så meget at gøre. Jeg brænder indersiden af stolpen med Rashford efter 92 minutter og 30 sekunder med 3 minutter lagt til. Synes ikke, at jeg tjekkede sætte den meget bedre op, men man kan ikke altid få lov at score. Så endnu en gang er det bare sådan alt for mange uafgjorte. Det får vi ikke rigtig det store ud af. Vi rykker ikke rigtig op og ned. Det, sådan, det giver sådan ja, plus minus 5 point i forhold til, om vi møder en, der teknisk set er bedre eller værre end os. Sidste kamp tror jeg, vi mødte en, der var værre. Jeg tror, vi mødte den på cirka samme niveau nu. Jeg tror ikke, vi mistede eller fået point for den der. Og så det eneste, jeg skal svare på næste gang. Altså nu, det her har været fuldstændig åndssvigt. Pakket Modric og pakket alt muligt andet sådan okay. Har nu 140.000 coins og et væsentligt bedre hold, og altså fik lavet SPC'er færdig, og igen alt det hårde arbejde, og så inden sin konto, der ikke blev spillet så meget på, har haft lidt mere packlog. Så husk nu, smid et like video, hvis du nyt den. Det her var 6. episode af mig til første division, det kører stille og roligt. Vi taber stadig ikke, så vi er på vej op igennem divisionerne, men det kommer til at tage noget tid, men vi spiller stadig de der 3-4 kampe om ugen. Hvis jeg SPC'er med, bliver det nok kun 3 og sådan noget, så episoderne ikke bliver 25 minutter lange. Og som sagt, smid et like video, hvis du nyt den. Gå ned og smid en kommentar. Nyt hold eller opgradere Premier League-holdet. Det er de to valgmuligheder, I får til at smide. Enten smide flere kommentarer, eller like hinandens kommentarer ned i kommentarfeltet, hvis I ser nogen, som I er enige med, hvis I også har en anden idé, end det, jeg sidder og siger. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med. I må selvfølgelig også meget gerne gå ned og abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede har gjort det. Det var alt for den her gang, og vi ses i næste video.